Kommer jeg i himlen? Bliver jeg frelst? Når jeg hjem? Det er sådan det overordnede spørgsmål her i formiddag. Altså kan det lade sig gøre for os sådan at få virkelig hvile i, at skulle det vise sig, at det her er min sidste dag, så er det faktisk helt okay. Fordi så har jeg en evighed sammen med Gud i vente. Kan det lade sig gøre at komme der til, hvor jeg kan hvile i, at min frelse, den ligger trygt og godt hos Gud? Kan det lade sig gøre at finde ind i en fred med Gud, som faktisk er en fred, jeg kan være i? Der er nok ting, vi kan blive usikre på, ikke også? Der er nok af ting sådan herinde, der kan gøre, at det vælter frem med usikkerhedsspørgsmål, ting i vores liv, som ligesom kan underminere en vished, en frimodighed, en glæde. Jeg har bare taget nogle af de sådan trælse, irriterende, svære spørgsmål med her, og der er mange andre. Vi ved godt, at de nærmest står i kø nogle gange, de her svære spørgsmål inden jeg selv. Har jeg egentlig grebet det, som det skal gribes? Det, som det handler om for at blive frelst, for at være et frelst menneske. Er min tro god nok, rigtig nok, stor nok? Har jeg styr på selve det at være troende? Går det egentlig okay med det? Kan jeg finde ud af det? Og hvad med den der tvivl, de der tvivlstanker, som nogle gange er der, og som på en eller anden måde sådan får troen til at sive ud af mit liv? Sådan er det jo med tvivl. Den får mig til ligesom at have oplevelsen af, at nu er der slet ikke nogen holdepunkter. Hvad så? Så her i formiddag skal vi lade Paulus være den, som gennem nogle vers fra Romerbrevet prøver at guide os i at finde nogle vigtige fundamenter her. Nogle fundamenter, som vi kan have vores liv i, have vores tro i, også når det roder herinde. Det er det, vi gerne vil den her formiddag. Det er Romerbrevet kapitel 5, vers 1-11, side 1025 i Bibelen. Og jeg vil rigtig gerne have til, sådan, når vi nu læser de her vers, så de prøver sådan at lægge godt mærke til, hvad det er, Paulus han sådan hiver frem af holdepunkter, hvor jeg kan ligesom være i de her holdepunkter med mit liv, med min lille tro også, hvis det er sådan, den ser ud for mig. Nogle fundamenter for mit liv, som jeg kan bo i, være i, leve i. Altså netop nogle fundamenter, som siger, at hvis det her skulle være min sidste dag, eller i nat, min sidste nat, så er jeg faktisk det rigtige sted med mit liv. Fundamenter siger, at det er sådan set ikke mig, der skal få alting til at fungere og hænge sammen. Heller ikke min frelse. Det er der en anden Gud selv, der har styr på. Prøv lige at lægge mærke til, hvordan Paulus han sætter ord på det. Så skal vi kigge en hel del på det sammen bagefter os. Det kommer også lige op på skærmen her, men kig I bare med i jeres bibler, jer der har dem med. Det er side 1025. Fred med Gud, står der som overskrift. Da vi nu er blevet gjort retfærdige af tro, har vi fred med Gud ved vor Herre Jesus Kristus. Ved ham, altså Jesus, ved ham har vi i troen fået adgang til den nåde, som vi står i. Og vi er stolt af håbet om Guds herlighed. Og ikke alene det, vi er også stolte af vores trængsler, fordi vi ved, at trængslen skaber udholdenhed. Udholdenheden fasthed, og fastheden håb. Og det håb gør ikke til skamme. For Guds kærlighed er udgydt i vores hjerter ved Helligånden, som er givet os. For mens vi endnu var svage, døde Kristus for ugudelige, da tiden var inde. Der er næppe nogen, som går i døden for en retfærdig. Måske vil man våge livet for en, som er god. Men Gud viser sin kærlighed til os, ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Så meget mere skal vi, der nu er blevet gjort retfærdige i kraft af hans blod, ved ham frelses fra vreden. For mens vi endnu var hans fjender, blev vi forligt med Gud, ved at hans søn døde. Så skal vi så meget mere, når vi er forligt med Gud, frelses ved at han lever. Og ikke alene det, vi har også vores stolthed
i Gud ved vor Herre Jesus Kristus. Ved ham har vi nu fået forligelsen. Så det første, jeg lægger mærke til i de her vers 1 og 2, det er, at Paulus virkelig vil have lagt et konkret grundlag ind i sin læsers liv. Et grundlæggende fundament. Det vil han. Det han slår fast, det er, at din frelse, at min frelse, din evighed, min evighed med Gud, den afhænger faktisk ikke af os. Det gør den faktisk ikke. Den beror ikke på nogen ting, som jeg, som du, kan skabe en virkelig forandring i. Du kan ikke skabe en forandring for dig selv, som giver dig et frelsesfundament for dit liv. Det kan Gud, og det har Gud gjort. Og det er det, Paulus han vil vise os. Det hele afhænger af, om jeg tager imod den frelse, som Gud vil placere mig i. Og ikke engang det, om jeg sådan kan finde ud af at tage imod den, afhænger helt af mig. Der er det også bare vigtigt, at Gud er aktiv og gør noget, skaber tro, åbner øjne. Det hele, frelsens fundamenter, de ligger godt hos Gud. Og det skal vi se på. For det handler netop om, hvad Jesus har gjort, hvad han betyder, hvad han har gang i, hvad han havde gang i, hvad hans tur omkring det der kors egentlig har af betydning lige nu. Vi sang lige for lidt siden, ja, vi tror på korsets gåde. Og det er jo rigtigt. Det kan godt være en gåde for os. Hvad er det der kors, det betyder? Hvad skaber det af forandring? Hvad giver det af fundamenter? Paulus er klar på det, det skal vi se på nu. Han siger her i vers 1 og 2. Da vi nu er blevet gjort retfærdige af tro, har vi fred med Gud ved vor Herre Jesus Kristus. Ved ham har vi i troen fået adgang til den nåde, som vi står i. Og vi er stolt af håbet om Guds herlighed. Så her ser jeg 3 ting. Det tror jeg også, du gør, når du ligesom får blik for det. 3 ting, 3 frelsesfundamenter, som kan give ro, give vidsthed, noget jeg kan bo i med mit liv. De kommer her. Det første fundament. Jesus har gjort os, dig og mig, retfærdige for Gud. Altså Jesus har ordnet vores ødelagte relation til Gud. Nu kan vi stå ren og retfærdig for Gud. Det er den første. Og Jesus han har, står der, givet os total fred og forsoning med Gud. Der er ikke noget fjendskab. Der er ikke noget, jeg er træt af dig, lille menneske, fra Guds side, i forhold til dig og mig. Jesus har givet os total fred med Gud, er pointen. Og Jesus har plantet os i en nådevirkelighed. Altså vi er plantet i den. Vi skal prøve at se lidt på de her 3 punkter, og det bliver den første her, som kommer til at tage længst tid. Og på et tidspunkt, så ved jeg, at ned for det der teknikerbord, så blaffer de med et rødt kort. Det betyder, at jeg skal til at tie stille. Så må vi se, om vi når nåden. Det er bare ærgerligt, hvis ikke vi når nåden, altså. Det må vi se. Ja, første punkt. Jesus har gjort os retfærdige for Gud. Prøv lige at lægge mærke til, hvad der står. Der står, Jesus har gjort os. Vi er blevet gjort retfærdige. Hvem er aktiv i det her? Ja, der er sprognørder, I vil jo se, jamen det er jo en passiv form, det her. Så det er jo ligesom noget, der er sket med mig. Og ja, det er også rigtigt. Det er sådan, Paulus siger det. Vi er blevet gjort retfærdige. Og han formulerer det sådan, at der faktisk er tale om, når vi kigger ind på det her, der er tale om en fuldstændig færdig, afsluttet handling. Det der med, at vi er blevet gjort retfærdige for Gud, jamen det er noget, der er gjort færdigt, det er afsluttet, det er done, det er real. Basta. Altså, det er sket med os, siger Paulus. Du er blevet gjort retfærdig for Gud, sådan at der ikke skal mere
til omkring retfærdighed i dit liv, er egentlig hans pointe. Du kan ikke blive mere retfærdig, mere færdig til at være et Guds barn, end du er nu. Det er hans pointe. For det du er, du er lige så ren og retfærdig som Jesus selv. Du er i ham. Som Gud ser Jesus som en retfærdig, virkelig retfærdig, et sandt menneske, der bare kan finde ud af det der med at være menneske. Sådan ser Gud dig og mig, siger han. Det er blevet gjort færdigt. Vores retfærdiggørelse er blevet gjort færdig. Det må du gerne lige sådan virkelig lade sådan synke ned i dit liv. Det er gjort færdigt i mig. Jesus har gjort det færdigt for mig. Og hvad er det handler om? Ja, det ved I sikkert godt, fordi jeg har sikkert hørt det mange gange, mange af jer, at jeg er ikke retfærdig i mig selv, men jeg er retfærdig i Jesus. Fordi det er jo det handler om. Jeg tror på Jesus som min stedfortræder. Den, der er gået i stedet for mig. Det er det, der gør mig retfærdig, fordi jeg får lov til at være retfærdig i det, Jesus er. Han er jo retfærdig. Og alt min uretfærdighed er han død for. Det har han taget væk fra mig. Så det er jo sådan set en ret god byttehandel. Jesus og mig, vi er fuldstændig ens nu i alt det gode, og alt mit lort, det har Jesus taget med mig. Det har han slæbt hen på korset, og så brændt Guds vrede og straf ud over det der. Vi er gjort fuldstændig frelsesfærdige for Gud. Du er frelsesfærdig. Du er ikke færdig med at leve i det her. Du er ikke nået i mål. Men der skal ikke gøres mere for, at Gud vil dig for en evighed. Det er jo den gode pointe her. Vi prøver lige at gå videre til vers 6-9 her. Vers 6-9, de står også på skærmen. For mens vi endnu var svage, døde Kristus for ugudelige, da tiden var inde, siger Paulus. Der tager han sådan hele menneskeheden under sådan en hat, ikke også? Der siger han, mens alle mennesker tonsede rundt og havde gang i ikke at give Gud. Altså svag, det betyder ikke, at vi sådan var sportslige svage. Det kan man godt leve med, det kan jeg godt leve med at være. Det er svage i den måde, at vi simpelthen er magtesløse. Vi kan ikke noget i os selv. Og slet ikke i forhold til det, der har med Gud at gøre. Vi kan ikke andet end løbe væk fra Gud, håne Gud, ikke ville Gud. Og mens vi havde det sådan alt sammen, så valgte Gud at blive menneske og gå ind og tage straffen for alt vores lort, ikke også? Det har vi hørt mange gange, men det er det, Paulus siger. Prøv lige for øjnene op for det igen, fordi det er der, du finder din retfærdighed i, at det var en, der gad at tage skraldet for dig. Altså, Jesus han døde for ugudelige, siger Paulus. Guds fornægtere, Guds bespottere. Og det er jo sådan, det er. Derude på Golgata, prøv lige at tænke med tilbage, hvordan det var, da Jesus blev korsfæstet. Der råbte de jo alle sammen, korsfæst ham. Vi gider ham ikke. Væk med ham. Det lede menneske, som piller noget fra os, som gør noget ved os, vi ikke gider. Og Jesus døde for dem. Døde i deres sted, tog Guds straf. Jesus bar straffen væk fra dem, ikke også? Vers 7. Der er næppe nogen, siger Paulus, som vil gå i døden for en retfærdig. Ja, det har han da ret i. Hvor meget mening giver det at dø for noget, som der ikke er nogen grund til at dø for? Det er der ingen, der gider. Det gider Jesus heller ikke. Måske vil man våge livet for en, som er god. Okay, hvis der er en, der er værd at kæmpe for, som faktisk er god, men som egentlig skal dø, have en straffedød, jamen så er der måske nogen, der vil våge at gå en anden sted. For eksempel en mor, der vil redde sit barn ved at sige, tag mig i stedet for over for en led nazist, som er i gang med at skyde hendes barn, ikke også? Så er der noget at kæmpe for. Men det er ikke engang der, Jesus er, siger Paulus. Jesus er et andet sted. Fordi Gud viser sin kærlighed til os ved, at han faktisk vil dø for de ugudelige, dem der ikke vil ham. Og det kan Paulus ikke blive færdig med at forundre sig over. Der ser han Guds kærlighed sådan virkelig mejslet ud. Og det ser han jo i Jesu kors. Gud er en Gud, som dør for sin børns skyld. Ja, Gud er en Gud, som dør for sine bødlers skyld. Gud er en Gud, der redder mennesker igennem døden ved at dø.
Gud er en Gud, som fører os gennem dommen, gennem straffen, gennem døden og ind i et nyt liv med Gud, ved at koble os helt op på Jesus. Men så stopper han ikke her. Nu ser vi vers 9. Så meget mere skal vi, der nu er blevet gjort retfærdige i kraft af hans blod, ved ham frelses fra vreden. Nu kom sætningen igen. Vi, der er blevet gjort retfærdige. Husker vi lige igen, Paulus er gang i at sige, du har ingen aktier i din egen retfærdighed for Gud. Gud har gjort det for dig. Og hvad er det så i det Gud gør og har gjort, der gør os retfærdige for ham? Jo, det er selvfølgelig Jesus. Men hvad er det? Det er jo Jesus sonende, rensende blod, der gør os retfærdige, siger Paulus. Og det er jo lidt svært at forstå, ikke også? Nogle af jer er vant til at høre om, at Jesu blod renser og soner, og det er også det gør. Men hvad er essensen i det? Ja, det er jo netop, at Jesus døde i vores sted, det sætter os fri. Og det sætter os virkelig fri. Og der er Paulus pointe jo, at det der sonende, rensende blod, det gør os virkelig for real retfærdige for Gud. Det er ikke bare noget, Gud leger. Det renser os så meget. Der må du godt lige forholde dig til dåbsvandet. Vi går ud fra, at rigtig mange af jer, måske de fleste af jer, er døbt. Det der dåbsvand, som blev hældt ud over dig for mange år siden, jamen det er jo netop det der virkende symbol, at nu er du også renset. Nu gælder Jesu blod også for dig. Nu har du også været igennem frelsen sammen med Jesus. Nu er du ren og retfærdig for Gud. Og det bliver det ved med at være, det sonende, rensende blod, ikke også? Det bliver det ved med at være. Og du har ikke en pind aktier i det. Du har ikke skabt nogen forandring i forhold til, hvem du er for Gud, vel? Du gjorde ikke noget, da du blev døbt. Gud gjorde noget. Du gør ikke noget lige nu, når du sidder og tænker på, hvor er det fedt, at Gud gad at slå sig selv igen for min skyld. Gud gjorde det, og jeg forholder mig bare til det. Paulus siger, vi er blevet gjort retfærdige af tro. Fedt nok, ikke også? Det er rart at vide. Godt fundament. Jeg skal ikke gøre mig selv retfærdig. Nej, skal jeg ikke. Gud gør mig retfærdig. Ja. Men så prøv lige at høre, hvad han siger. Vers 1 igen. Da vi nu er blevet gjort retfærdige af tro. Okay, hvor havner aben så alligevel? Hvad er det, der gør mig retfærdig? Nå jo, jeg kan jo godt læse. Jeg er jo ikke tungnem, jeg er jo ikke dum. Jeg er jo blevet gjort retfærdig af tro, ikke også? Så selvfølgelig, det der gør mig retfærdig for Gud, det der gør, at Gud gider mig, jamen det må selvfølgelig være, at så kommer jeg hen til Gud og siger, Gud, hvor tror jeg bare fantastisk meget på dig. Gud, kan du ikke se varmen, der vælter ud af mit hjerte? Jeg er da god til at tro. Jeg ved godt, at jeg ikke skal gøre en skid for at blive frelst, så begynder jeg at tænke på, at jeg skal gøre noget. Så bliver jeg hovmodig og gerningsretfærdig, og tror, jeg kan frelse mig selv, og jeg tager ikke din frelse alvorlig, og Jesus bliver sådan en lille bitte ind, fordi jeg bliver meget større, fordi så tror jeg jo, at det er det, jeg kan gøre, der frelser mig. Det ved jeg godt, det holder ikke en meter, Gud. Men nu kommer jeg til dig, fordi nu har jeg lært, at jeg er retfærdig gjort af dig. Så se Gud, hvor meget jeg tror på det. Jeg håber, du lægger mærke til, at jeg så virkelig også tror. Det er lidt karikeret, det her, ikke også? Forhåbentlig kan du høre, hvor vi er på vej hen. Vi er på vej et skidt sted hen med det at tro. Det der med at forstå, hvad er tro egentlig for noget. I den her udgave, når vi hører det her, at vi bliver retfærdige for Gud ved at tro, så kommer vi pludselig til at vende det rundt, og så til at se det som om, at det at tro, det er så den endegyldige
og eneste præstation, jeg så skal have gang i. At når Paulus siger, at jeg retfærdiggøres for Gud ved tro, så er det den eneste præstation, som jeg skal gøre. Og den gerning, troens gerning, skal jeg så virkelig også sætte alt ind på og have styr på at gøre. For Gud kan jo ikke bruge en slatten tro, en sølle tro, en lille tro, en tvivlende tro til noget som helst. Når Jesus har gjort alt for mig, han vandrede op på det der kors, så må det da være det mindste, jeg kan gøre, det er at tage ham seriøst, og så præstere en ordentlig tro. Og det er så åbenbart også det, han vil have, jeg skal gøre. Eller hvad? Så nu er vi i gang med at kigge ind af, hvor god er jeg til at tro? Hvor god er jeg egentlig til det? Det kan du lige se at tænke på i forhold til dig selv. Hvor god er du til at tro? Hvor god er du til det? Der er nok og ting at blive usikker på her, ikke også? Fordi når vi tvivler, så er vi ikke gode til at tro. Så er vi rigtig ringe til det. Tvivlen kan næsten aflive Gud hos os. Vi kan også have svært ved egentlig at gribe om de store ting. Korsets gåde, det kan blive så utydeligt for os. De varme følelser i forhold til at synge lovsang, det kan blive så svært. Jeg skal præstere noget, men jeg kan ikke. Okay, så er jeg åbenbart ligesom ved at falde helt ud af det her Jesus-koncept. Så gider Gud mig da vist ikke længere. Eller jeg er vist ikke god nok til at kæmpe imod ukrudt i mit liv. Få rykket det op med rodet. Jeg tager åbenbart ikke Gud og min søn seriøst nok. Og det er jo noget værd lort. Eller den der lunkenhed, vi så på i går. Nu må jeg virkelig også have gang i at få proppet mig selv ned i en kogekedel, så jeg kan få varmet min temperatur op. Ikke også? Det går jo ikke, det her. Så er aben jo havnet det forkerte sted igen. Vi var lige blevet befriet fra, at frelsens fundament, der skulle være noget, vi selv skulle sørge for. Vi var lige blevet befriet til at kunne hvile i, at vi er gjort retfærdige af Gud. Og det er alt, hvad der sker på det der kors. Det betyder det hele. Der skaber hele forandringen. Men så kommer det hele tilbage igen. Der er bare lige den lille hag ved, at du skal tro ordentligt. For skal det ikke gælde for dig, det her. Er det sådan, det er at tro? Er det sådan, det er at være et troende menneske? Er det sådan, det er at kæmpe med sit liv? Ja, det er det nogle gange, men det er bare ikke rigtigt. Det er smagskammerende forkert. Det er da forkert at tage Guds ord frem og så sige, at Gud stadigvæk har én grundlæggende præstation, som er betingelse for, at jeg kan blive frelst. Og det er det, at jeg skal tro ordentligt. Når nu Gud bruger hele Bibelen på at sige, du skal lade være med at kæmpe i kraft af dig selv. Du skal lade være med at være en lille hårdmodig farisæer, der ikke vil acceptere, at du faktisk er fortabt, fuldstændig fortabt i dig selv. Det er det, Gud hele tiden har gang i, at afsløre hårdmodige farisæer, eller mismodige farisæer. Altså dem, der hele tiden bilder sig selv ind, at jeg må nok hellere gøre det så godt jeg kan og frelse mig selv. For det har jeg da bedst med selv at have styr på tingene. Troen er ikke en præstation. Det er ikke troen som en præstation, som dit bidrag til dit åndelige liv og til at tage Gud alvorligt. Det giver dig del i et liv med Gud. Det er det ikke. Men vi kan let vende det sådan. Der er en stor sondring her, som jeg gerne lige vil hive jer ind i. Og det hænger sammen med den sætning her, at det er ikke troen som en præstation, som gør mig retfærdig for Gud. Det er i stedet ham, som jeg tror på, der gør mig retfærdig for Gud. Og det han har haft gang i, og det han stadigvæk er at gøre. Så det er ikke min tro, der gør mig retfærdig for Gud. Det er ham, jeg tror på. Det er ham, min tro er rettet imod, der gør hele forskellen. Og det kan godt lyde som ord, men det er mere end ord. Fordi det hele bliver jo afgjort her for dig. Kan jeg hvile i min egen tro, eller kan jeg hvile i, at det er ham, jeg tror på, der har styr på mit liv?
Jeg håber, du kan se den store forskel. Jesus og apostlene, de siger altid nej til troen som en præstation. De siger altid nej til mennesker, der kommer og vil blære sig med, hvor gode de er til at tro. For de mennesker afslører sig nemlig altid som nogen, der i bund og grund ikke har brug for en frelser i deres liv. Og så siger Jesus og apostlene altid ja til dem, der er på udkig efter at finde en frelser i deres liv. En, som kan hjælpe dem til at møde Gud, præcis som de er. I går så vi lidt på farisæeren og tolderen. Vi tager lige farisæeren frem igen i dag. Det var ham, der stod der i templet og sagde, jeg takker dig for Gud, at mit liv er, som det er. Jeg takker dig for, at jeg er der på min trosvandring, hvor jeg er. At jeg ikke er så ringe som tolderen til at være menneske. At jeg er mere retfærdig, end han er. Jeg takker dig for Gud, at jeg er et menneske, der faktisk har rimelig styr på min tro. Han mødte ikke Gud, han mødte kun sig selv. Og tolderen mødte Gud. For han havde ikke andet end et ønske om at finde noget, finde forståelse, finde tilgivelse, finde plads hos Gud. Og det fik han så. For han rettede ikke troen ind mod sig selv, og hvad han kunne, og hvad han havde at tro. Det kunne han vel ikke bruge til noget. Nej, han kiggede derhen, hvor han kunne forhåbentlig finde en Gud, som ville ham. En Gud, som han kunne kaste sin tro ind på, sit liv ind på. Nu får jeg lige et citat her af Jens Ole Christensen. Han har skrevet en rigtig god bog, som ikke kan fås mere, Mellem kaos og tryghed, hedder den. Og den handler netop om de her ting, den bog. Om at kæmpe med troen, kæmpe med tvivl, kæmpe med at finde en hvile hos Jesus. Så kan I få fingrene i den bog, så er det ikke helt dumt. Vi har den stående nede på LTC's bibliotek, så hvis man vælger at blive LTC'er, så kan man få adgang til den gode bog. Ja, han siger sådan her, Jens Ole Christensen. Tro er en relation. Det vil sige, at det afgørende ikke er troens kvaliteter, men dens retning. Hvem er den rettet mod troen? En svag tro fuld af tvivl uden glæde, midt i personlige nederlag og psykisk ustabilitet, er en frelsende tro, når den er rettet mod Jesus og det, han har gjort for os. Men en glad tro, fuld af overbevisning, som jeg har det godt med, er selvbedrag, hvis den for eksempel bare er rettet mod kvaliteten af min egen kristendom. Altså mine egne trosevner. Mine egne evner til at præstere tro. Der er nogle vigtige pointer af Jens Ole Christensen her. Han får sagt noget vældig afgørende om det at finde et sted, hvor jeg kan hvile med mit liv, med min tro. Han får sagt noget vældig vigtigt. Han får sagt det, som jeg har sagt før her. Tro er ikke en præstation, noget jeg skal præstere. Tro er en relation. Tro er at være i en relation, en levende virkelighed, en levende relation med Gud, med Jesus selv. Det er det, tro handler om. At være i en relation med ham, som jeg tror på. Og sætte min lid til ham, ikke mig selv. Så man kan også sige det sådan her, at kristendom, et liv i tro, jamen det er egentlig ikke så meget et spørgsmål om, hvordan du er, hvor langt du er kommet i dit liv, hvor meget åndeligt turbo der er på dig. Jeg håber, der er rigtig meget, at du er rigtig glad, og du har rigtig mange gode oplevelser med, og gode varme følelser i forhold til, at det er godt at høre Gud til. Det er bare ikke det afgørende, vel? Kristendom er ikke et spørgsmål om, hvordan du er, men hvor du er med dit liv. Med din store tro, eller med din lille tro. Det er det, der betyder noget. Hvor du har dit liv placeret. Er du i bund og grund som farisæeren hos dig selv, med dig selv, i dig selv med din tro, og Gud bliver så noget vedhæng, du kan stive dig selv af med? Eller er du i Jesus, og i den der retfærdighed, som du får lov til bare at være i, falde til ro i? Det er okay nok. Bare i anførselstegn at være i Jesus og hans retfærdighed. Peter, apostlen Peter, ham skal vi lige have med her. På et tidspunkt så bliver han af Jesus inviteret ud på sådan en vandringstur på vandet, ikke også? Det vil jeg gerne lige læse fra Matthæus 14, det er side 876. Der står der sådan her, fra vers 25, Matthæus 14, 25.
Men i den 4. nattevagt kom han til dem gående på søen, altså Jesus. Da disciplene så ham gå på søen, blev de skrækslagne og sagde, det er et spøgelse, og de skreg af frygt. Og straks talte Jesus til dem og sagde, vær frimodige, det er mig, frygt ikke. Men Peter sagde til ham, Herre, er det dig? Så befal mig at komme ud til dig på vandet. Han sagde, kom. Peter trådte ud af båden og gik på vandet hen til Jesus. Men da han så den stærke storm, blev han bange, og han begyndte at synke og råbte, Herre, frels mig. Straks rakte Jesus hånden ud, greb fat i ham og sagde, du lidet troende, hvorfor tvivlede du? Da de kom op i båden, lagde vinden sig, og mændene i båden kastede sig ned for ham og sagde, sandelig, du er Guds søn. Man kan vel egentlig roligt sige, at det her det er sådan en lidt mislykket søvandringstur af Peter, ikke også? Og der er rigtig meget tro på spil i den her beretning, synes jeg. Der er rigtig meget tro på spil hos Peter. Jesus kalder, Peter vandrer ud på bølgerne ud hos Jesus. Når Jesus kalder, så går jeg på hans kald, så handler jeg på det, han siger, så går jeg hen mod Jesus. Det går rigtig fint. Peter vandrer ud på bølgerne. Det går rigtig fint, indtil han begynder at se på, hvad har jeg egentlig gang i? Hvad er det, jeg har gang i? Det er jo ikke holdbart, det jeg har gang i. Man kan ikke gå på vandet. En tåbelighed. Så kigger han ned. Jo, han går faktisk på vandet, men det kan han jo ikke. Og så kan han jo faktisk heller ikke vel. For det kan jeg jo ikke i kraft af mig selv. Vi er ikke skabt til at gå på vandet. Og så synker Peter. Peter synker i sin tro. Peter mister blikket for, hvem det er, der holder ham op. Kigger på sig selv, og så synker han. Han bliver usikker på sig selv. Han synker i sit liv. Han går nærmest under i sit eget liv, ikke også? Han er et fantastisk godt billede på livet, som det er, Peter. At når vi tror, vi skal holde os gående og kørende, vandrende på vandet i kraft af os selv, eller vi bliver usikre på det koncept, vi har gang i, for livet kan være et usikkert koncept at have gang i, så går vi simpelthen så let under. Troen går også så let under, når vi vil finde den inde i os selv. Troen og tilliden til os selv, til vores tro, til livet, til Gud. Når vi vil finde det i os selv, så går troen så let under. Og sådan er det hos Peter. Men det er bare hamrende vigtigt at se her, at selvom troen ser ud til sådan faktisk at gå under hos Peter, så går hans tro på Jesus, hans liv med Jesus, det går jo ikke under, vel? Det allervigtigste er der jo stadigvæk. For hvad er det, Peter han gør? Ja, han gør det, som vi alle sammen må, og som vi alle sammen må brug for. At når vi går under i vores liv, og det gør vi igen og igen, så skal jeg ikke finde svarene inden i mig selv. Så skal jeg råbe til ham, som har svarene. Og det gør Peter jo. Han siger, midt i at han synker, Herre, frels mig. Det er det, han gør. Altså, væk fra mig selv. Jeg må råbe til ham. Jeg må kalde på ham, som har styr på alt det, jeg ikke har styr på. Ham, der kan frelse mig i min undergang. Der skal ikke mere end et suk, et råb, et blik hen på Jesus til, før så kan Jesus komme til. Og så hiver Jesus Peter op, og så går de sammen ind i båden. Og så kan Peter sidde og sunde sig over, hvad skete der egentlig? Sådan er det også med os. Nogle gange må vi også sunde os over, hvad skete der egentlig? Hvorfor gik jeg vild? Hvorfor kiggede jeg mere indad og blev så deprimeret over min lille svage tro? I stedet for at kigge hen på ham, som bærer mig. Ham, der rummer mit liv, også min lille svage tro. Det er det handler om, at kigge på Jesus og kigge på fundamentet, han er, i stedet for at gøre mig selv til udgangspunkt og fundament. Titanic her har jeg taget med. Prøv at forestille jer, at du ligger ude i vandet ved siden af den synkende Titanic. Hvad er det så, du har brug for? Der kommer en redningsmand hen til dig. Hvad har du brug for så? Har du brug for at have varme føler og synes, han er i et lækkert frømandsoutfit, og det går an ligesom at have ham
som frelser? Har du brug for at tænke, kan jeg vide, om han kan lide min nye hårfarve? Har du brug for at tænke på, om han måske egentlig er sådan særlig smart? Nej, det har du ikke brug for. Hvad har du brug for? Du har brug for, at der er en, der fuldstændig tager over, og som du bare kan klynge dig til, og som har styr på alt det, du har styr på. Det er det, du har brug for. Sådan er det, at have brug for en frelser i sit liv. Det vigtigste er ikke, hvordan din følelse er, når du ligger i det der kolde vand. Du er måske følelsesløs, følelseskold. Mere eller mindre fuldstændig fraværende. Og så er det vigtigste der ikke, hvordan det står til inde i dig. Det vigtigste er, at der er en, der kan hive dig i land. At du lader en gøre det. Sådan er det også med din tro på Jesus. Det er ikke dig, der er vigtigst. Det du kan få til at blive til. Men du er vigtigst for Jesus. Det er jo en forskel. Tro, hvad er det er at kalde på Jesus, på Kristus, når det brænder på. Og det gør det igen og igen i vores liv. Tro er at rette blikket på ham. Enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses, siger Paulus i Romerne 10:13. Det er da et godt løfte. Der skal ikke mere end en påkaldelse, en råb, et suk til, så hører Gud. Igen og igen. Tro er at holde sig til Gud, til Jesus, og også at vende tilbage til ham igen og igen. Godt nok har han aldrig fjernet sig fra os. Han er altid der, hvor vi er. Men vi oplever tit, at vi kan fjerne os fra ham. Og så er det okay at vende sig rundt og sige, Jesus, du er der stadigvæk. Tak for det. Frelsens fundamenter. Vi skal også lige nå den næste her. Paulus siger ikke bare, at vi er blevet gjort retfærdige, himlen værdige af Jesus. Han siger også, hvad konsekvensen af det her er. Han siger, at vi har fuldstændig fred med Gud ved fællesskabet med Jesus. Det er den anden af fundamenterne her hos Paulus. Vi har fuldstændig fred med Gud ved fællesskabet med Jesus. Hvad betyder det? Ja, du kan også prøve at spørge dig selv. Har du egentlig fred med Gud lige nu? Oplever du, at der er fredfyldt inde i dit liv? Oplever du freden, de gode følelser? Gud og mig, vi er bare så close her lige nu. Det håber jeg, at der er mange af jer, der gør. Synes, det er godt at have fred med Gud, og opleve den også, den indre fred. Det er bare ikke den indre fred, Paulus han snakker om. For i den indre fred kan vi i bund og grund ikke rigtig bygge noget på. Der er en fred, som for Paulus er langt mere vigtig. Prøv lige at se, hvordan han taler om fred med Gud, den gode Paulus. Han siger, at da vi nu er blevet gjort retfærdige af tro, så har vi fred med Gud ved vor Herre Jesus Kristus. Vi har fred med Gud ved vor Herre Jesus Kristus. Altså, vi har ikke fred med Gud ved os selv eller i kraft af os selv. Igen, du skal en tur omkring det der kors for at finde freden, som er der som et fundament for dig. Paulus han siger ikke noget om nogen sted, at vi skal komme dertil i en åndelig udvikling, at vi sådan bliver bedre og bedre til at opleve fred og følelser, vel? Det gør han faktisk ikke. Fordi Paulus ved godt, at menneskehjertet stadigvæk er ustadigt og vil så mange mærkelige ting, og at vores følelser i forhold til Gud også er så mixed op, ligesom følelser i forhold til hinanden kan være det. Vi kan godt håndtere, at i forhold til de mennesker, vi elsker mest, ja, der er det også dem, vi bliver allermest irriteret på og mest såret af, ikke også? Og vi skal ikke undre os over, at i relationen til Gud, så kan vi også få mange mixed up følelser. Og vi løber også væk fra ham. Vi kan ikke bygge vores fred med Gud på, at vi er skide gode til at være dem, der etablerer fred med Gud hele tiden. Og det er ikke det, Paulus siger. Paulus taler om, at der er en fred med Gud uden for os, som Gud har etableret med os, med et hvert menneske ved Jesu kors. På den måde er det jo, at Paulus siger, at Jesu korsdød, det er den største
fredsproces, der har været gang i verden. Fordi da Jesus døde, og Guds vrede brændte ud over ham, over et hvert menneske, der etablerede Gud fred med et hvert menneske fra sin side af. Gud forsonede sig med hele verden, med alle mennesker, og sagde, nu er der ikke noget fra min side af, der skiller dig fra mig. Nu er der kun én ting, der kan skille dig fra mig, siger Gud. Og det er, hvis du ikke vil være sammen med mig. Din synd og din skyld og din ugudelighed, den skiller dig ikke fra mig længere. Den har jeg håndteret for dig. Jeg har forsonet mig med dig, siger Gud. Pointen er klar, ikke også? Du er retfærdig for Gud i din tro på Kristus. Hvil i det. Du har fred med Gud i din tro på Kristus. Hvil i det. Det er nemlig ikke dit projekt, som der står her. Det er ikke dit projekt at forsone Gud med dig. Det er ikke dit projekt at præstere et liv, så Gud kan lide dig. Og synes, okay, så vil han også gerne elske dig. For det har han faktisk selv styr på. Og forsone sig med dig. Det er ikke dit projekt at forsone Gud med dig. Jesus siger i stedet, det står i Paulus' brev til anden brev til Korintherne 5:20. Lad jer forlige med Gud. Det er en helt anden måde at gå til det på. Det er den rigtige måde. Gud kommer og siger, jamen lad dig nu forlige med mig, for jeg har forsonet mig med dig. Så dit fundament, det er ikke, at du selv skal skabe forsoning. Dit fundament er, at jeg har placeret dig midt i min fred. I Efeserbrevet siger Paulus, at Jesus er vores fred. Så det at kende Jesus, det er at kende freden og være i den. Være omkranset af den. Leve i Guds fred. Spørgsmålet er, om jeg vil finde min identitet i det, i stedet for at vil finde freden herinde i mine følelser. Og det er de ikke. Paulus han er ved at svømme over af alt det her. Han kan ikke blive færdig med at snakke om det her med, hvor fantastisk det er at være forsonet med Gud, forliget med Gud, ikke også? Du kan selv lige se og kigge lidt på alt det der med blot. Det er der, hvor han nærmest bare gentager sig selv, sætter lidt nogle vinkler på. Men Gud har forliget sig med mig, lille Paulus. Og det kan vi sige alle sammen. Jeg skal ikke forlige Gud med mig. Jeg skal se fundamentet for min fred ved det der kors hos Jesus. Og så er der fred med Gud. Du skal ikke bruge krudt på at være usikker på, at Gud stadigvæk hamrende sur og vred. Falder fars hammer? Nej, ikke når jeg er i Jesus hos ham. Så har jeg fred med Gud. Frelsesvidshed. Kan man have det? Kan vi finde sted, hvor vi kan hvile med vores ustabile liv? Med alle vores fejl, alle vores mangler, al vores tvivl. Kan vi det? Ja, hvis du hviler i de her fundamenter. Det tredje fundament, og jeg nåede det lige, selvom det røde kort har været der. Det tredje fundament, Guds nåde, det siger også noget vigtigt om, at det kan lade sig gøre at hvile i troen på Gud. Og have det funderet i alt det, Jesus er og har gjort, i stedet for i mit eget. Det er det, vi skal. Eller det er det, Gud kalder os til, fordi det er der er virkelig fred og hvile, og jeg kan have vidsthed om, at Gud har styr på mig og mit liv og min frelse. Ved ham, siger han i vers 2 her, Paulus, ved ham, ved Jesus, har vi i troen fået adgang til den nåde, som vi står i. Nu hørte jeg ikke hele Iversens tale i går, men jeg tror nok, han havde det vers her med. Og han også fik sagt det her med, at nåde, det er ikke noget, vi skal kæmpe os til fra Guds side af. Det der med at finde noget i Gud, det er ikke noget, jeg skal ase og mas for. Gud vil ikke godt give mig, hvis nu jeg gør sådan og sådan. Nej, meldingen er for Gud. Nåde for Gud. Guds ja til dig. Guds tilgivende kærlighed til dig, som nåden jo udtrykker. Det er ikke noget, du skal kæmpe og ase og mas for at finde. Det er noget, du er plantet i.
Du sat i den. Da du blev døbt, blev du plantet i Guds store nåde. I Jesu fulde frelse. Den skal du leve i. Og leve ud af. Og give slip på selv og vil bidrage til at få det her til at fungere. For Gud fungerer i kraft af sig selv. Jesu frelse fungerer i kraft af sig selv. Og du er kaldet til at finde din hvile i det her. Du er kaldet til at finde din hvile i det her. Og så leve dit liv ud af det. Og begynde at følge efter Jesus med frimodighed. Og handle på det, han siger. Og tage dit liv alvorligt. Og alle de store vigtige ting. Men dit fundament er, at Gud har styr på dig og din frelse grundlæggende. Lad os bede. Jesus, tak fordi du er et fundament, som godt kan bære os. Jesus, dit kors, det kan være som den her store gåde. Men tak fordi du er så tydelig på det her kors alligevel. Tak for, at det er der, vi kan se, at vi er rene og retfærdige. Fuldstændig. Vi er dine børn, Gud, fuldstændig. Vi er i din nåde fuldstændig. Vi er ikke i din vrede. Vi er i den der fred, som du taler ind i vores liv. Gud, tal den til os også i dag. Og jeg så beder om, at hvis der bare er nogen, som lige nu sidder og er usikre og ikke kan se den her fred, og som har brug for at finde ind i freden, så beder jeg om, at du vil møde dem, og at der også må være nogen, som lige kan være gode til at vise vej ind i din fred. Gud, lad det lykkes efter din vilje, det her, at freden kan stå der, så vi kan leve i den.